arbejdet med skuespil. Jeg var med i skuespillergruppen. Lige nu ser det ret uoverskueligt ud, men vi skal blive færdige i dag, så det stoler jeg på, at det bliver. Får vores inspiration fra en film, Pan's Labyrint. Det har været en udfordring at selv at skulle lave stykket. Det har det helt klart, for i starten virkede det virkelig umuligt. Men jeg synes, vi har klaret det rimelig godt. Både med hjælp fra lærer og med hjælp fra hinanden. Jeg synes, vi er meget gode til at samarbejde. Det synes jeg. Vi kan godt holde koncentrationen for det meste. Men ja, vi har haft det sjovt, men vi har også taget det seriøst. Jeg er ikke nervøs lige nu, men det skal jeg nok. Jeg håber, vi kan nå at få det hele sat sammen, nå at få det færdigt, men det stoler jeg på. Det gør jeg. Det tror jeg godt.